De har travlt hos ASME i Bur. Firmaet bygger undervandsrobotter og spil- og kransystemer til offshore-industrien. Og selvom virksomheden ligger i en lille by langt ude på landet, så vokser den hurtigt. Her skal vi på fast arbejde hos ASME. Sådan ser det ud, når en af ASMEs undervandsrobotter graver kabler ned på havets bund. Kablerne bliver brugt i offshore-industrien, både til olieplatformene og ved de store havvindmølleparker. Fra vindmøllen, og så jeg trækker man en kabel hen til en transformerstation. Og de kabler, dem lægger vi med vores udstyr. Og så også eksportkabel, der går fra selve transformerstationen og ind i land. Det bliver også lagt ned med det udstyr, vi leverer. De store undervandsrobotter bliver sendt ud til kunder i det meste af verden, men de bliver alle bygget her i Bur. Og vi tror ikke på, at noget af det her det vil bukke i det, vi er. Lige nu er de sidste detaljer ved at blive rettet på en helt ny undervandskabelnedlægger. Jesper Larsen har arbejdet på maskinen i et år. Det er altid spændende at se efter, om alting det nu holder, om der går vand ind i noget af det, eller om det vi har lavet, om det kan holde til det. Og hvordan er det så at se det også i virkelig? Det er altid spændende. Det er altid sjovt at se, om vi får alting i aktion, og om det kører, som det skal, ja. Til undervandsrobotten hører også en container med et kontrolrum. Containeren kommer typisk til at stå på et skib, og herfra bliver robotten så styret. Herinde der styrer man den fra, hvor vi har en kontrolstol her med et joystick, hvor man styrer de der 2 tracks. Det er jo lidt ligesom, at man sidder med en eller anden fjernbetjening, så har man jo bare nogle kameraer og nogle sensorer til at guide en. Og så herover der har vi selve styrecomputeren, hvor vi kan tænde og slukke for alt udstyret. Og vi kan overvåge dybder på selve den der store spuleslede, der var, og vi kan overvåge vinkler og overvåge tryk. Udover undervandsrobotterne, så producerer ASME i dag også store spil- og kransystemer, der især bliver brugt på havet. Det er Arne Schmidt, der har grundlagt virksomheden for godt 16 år siden. Virksomheden startede ud fra, at Nordsjælland gik for lidt der i 97. Og der var jeg så arbejdsløs for første gang i mit liv. Og jeg var ikke medlem af en A-kasse, så der var ingen, der ville se det så meget arbejde. Så jeg måtte til at dø med landbrug, ligesom jeg havde lidt landbrug dengang. Men det var ikke længe, Arne Schmidt arbejdede som landmand. Hurtigt fik han nye opgaver med blandt andet at lave eltavler til forskellige skibsværfter. Landbruget blev bygget om til produktion, og virksomheden fik navnet A. Schmidt Marine El, eller bare ASME. I dag er eltavlerne stadig en del af produktionen. I elafdelingen bygger de nemlig store eltavler til maskinerne. Den her tager 3 til 4 uger at lave. Der er mange ender at holde styr på, og numre, der skal passe her og der. Og hver enkelt led blev nummereret, så man kan finde den i tegningerne. Så skulle man jo gerne kunne gå ud i tavlen og finde den bagefter. Så man kan se, at det er den led, det er galt med, hvis der er noget, der skal bygges om. Det er lidt napelvæk sådan noget her, men det er jo en del af, at jeg kan finde tilbage til det jo. Det er der jo krav om, det skal jo være mærket op det hele jo. Den her eltavle skal til Belgien, og stort set alt det, Sten Madsen laver, bliver sendt ud i verden. Hvis det bliver lavet ordentligt, så man jamen det var sådan i Korea, der lige pludselig var et problem med. Og så det er også, det kan da godt være, at man tænker lige lidt mere over, at hvis man ved, at det er om i en her, hvor hans lys der lige virker, så er man lidt mere ligeglad. Det er nemmere at gå om og reparere jo, end det er at skal derned og gøre, eller hvor det nu er henne jo. Så man er nok lige lidt mere omhyggelig, når det er sådan noget, der man ved, at man skal længere væk for at kigge på det. Lasse Appeltrup er ved at lave 4 motorer, der skal bruges, når kablerne skal lægges ned på havbunden. Det er en tensionmaskine, hvor de har hvis de lægger kabel ud på havbunden, så har de en stor drejeskive oppe på dækket af skibet, hvor der ligger et kabel rullet op i. Og så bruger man simpelthen den her maskine til at trække det kabel af den maskine, og så ned på havbunden, hvor der kører en plov, som så plover selve kablet ned på havbunden. Det er nogle massive grejer, det er sjovt med til at skrue i. Det er helt sikkert. Det er mine store svensknøgler frem. Så det er super spændende. Det er det. Og nu er der
Nu kan jeg personligt godt selv lide at lave hydraulik, og det er jeg rimelig grøn i. Man skal så til at lære nu her sammen med en, der hedder Christian, på de her maskiner. Så det bliver også spændende for mig. Altså fast den der. I samme produktionshal bliver de store spil også samlet. De bliver blandt andet brugt til at fire undervandsrobotterne op og ned i vandet. I princippet er det jo bare en motor, så det trækker, men det er jo ikke samme tempo, og den skal kan bremse det, holde en vis antal tons, og den kan stoppe inden for 20 eller for meget få sekunder. Så det er et rimelig stort stykke arbejde at lave det. Det tager typisk mellem 16 og 18 uger at konstruere og bygge et spil. En af de 4 medarbejdere, der konstruerer nye spil og robotter, er Jakob Poulsen. Den maskine, han arbejder på lige nu, har taget et år at udvikle. Det er jo spændende, så hver dag er en udfordring. Så det er jo det, der gør det sjovt at gå på arbejde. Der er ingen dag, der er ens. Der er heller ikke nogen af maskinerne, der er 100% ens. Alle bliver specialbygget. Det er en stor konstruktion, og det er også det, der er spændende. Det er jo, at vi ved jo faktisk ikke engang, at det virker jo. Så det gør det jo så selvfølgelig, men for at omsætte teori til praksis, det er jo det, der er spændende. Ikke også? Er det samtidig, at det ikke virker? Nej, selvfølgelig virker det hver gang. I samme afdeling som konstruktørerne sidder Asmes indkøber også. Vi køber egentlig mest i Danmark, og vi bruger en hel del lokale leverandører her også. Og det er skæredele, bearbejdet del og stål i hele længder, og det er egentlig mest det, jeg sidder med. Asme har deres egen svejseafdeling i Viborg med 15 ansatte, men medarbejderne svejser også på fabrikken i Bur. Den her, vi fremstiller her, det er sådan en testtårn. Den bliver 10 meter højt, den gør. Og du ser sådan en rulle der nedenunder. Der kommer sådan en vej op omkring den, når den står løjret op. Og så kommer der en klods i, så kan vi teste de andre produkter, vi har over i den anden hal. Og sådan en test er faktisk i gang lige nu i et andet testtårn. 4 japanske kunder er kommet for at se testen af 6 store spil, de har købt. Testen går ud på, det er at se, om spillet det selvfølgelig nu kan de der funktioner, som det nu kan. Det har nogle kører ind og ud, men også, som vi så før her, det er de strukturelle, at det simpelthen kan modstande de kræfter, når vi laver en nødstopstest eller en styrketest. Claus Larsen er vant til at arbejde sammen med mange forskellige udenlandske kunder, men japanerne skiller sig ud. Det er en udfordring. De har høje krav, og de stiller jo mange mand altid, så det er en udfordring at følge med de krav der. Ordren til japanerne er faktisk den største enkeltstående ordre, som Asme har leveret. De 6 spil kommer til at koste omkring 20 millioner kroner. Og lige nu går det rigtig stærkt for Bur-virksomheden. Kan I godt følge med så hurtigt, som det har gået de seneste par år? Ja, det kan vi godt, men det, hvad skal man sige, det går ikke noget, at det måske kunne konsolidere sådan en lille smule, sådan lige i hvert fald det næste stykke tid. Alene det seneste år er omsætningen fordoblet, og antallet af medarbejdere i Bur er på 2 år vokset fra godt 20 til over 70. Vi skal stadigvæk vokse, og det er jeg sikker på, at vi gør også. Så lige nu har vi den største ordrebog, vi nogensinde har haft. Så det tror jeg på, det fortsætter. Selvfølgelig kommer der nok nogle dyk, det kommer alle steder, men jeg tror på, at den branche, vi er i, det er den rigtige. Asme har lige udvidet med yderligere 45 medarbejdere. De har nemlig opkøbt den konkursramte Klinkby Maskinfabrik ved Lemvig. Udover de 2 direktører har Asme i dag også en tredje ejer, nemlig virksomheden McCartney i Esbjerg.